Hej Louise. Ja, nu har jeg så fået lavet en observation. Den har jeg skrevet ned her, hvor jeg har noteret tid og sted og hvordan jeg ligesom nåede frem til. Så det her, det er meget sådan fakta. Det var det, du skrev op, da du sad Ja. nede i biblioteksskolen. Ja. Bare observationer, Ja, det du lige hvor så han har gik set. hen og hvad han gjorde og hvor han satte sig. Ja. Så det er dem, du har taget med herop. Du har stillet dig måske en hel masse HV-spørgsmål. Hvor gik han hen, og hvad lavede han, og så videre. Det du er gået herop og arbejdet med nu, det er faktisk en firkant dernede. Her prøver jeg så ligesom at så trække mig lidt ovenover stående, så sige, hvad betyder det, han har gjort, og hvad er det for nogle ting, jeg kan se ud af det, han gjorde. Ja. Og der er der jo ligesom de der spørgsmål, som knytter sig til projektet, for eksempel, hvordan var borgeren åben og kompetent? Og der har jeg jo så skrevet det der med, at han virkede meget selvhjulpen, og han gerne ville klare sig selv. Og det der med at gerne vil klare sig selv, det kan man måske ikke se, men det var min fornemmelse af ham, så det er min erfaring, der siger mig om sådan en type. Og jeg har også skrevet, at jeg synes det der med, at han tager meget ejerskab selv for sit væren her på biblioteket. Og så har jeg udfyldt de andre, som sådan er lidt en blanding af, hvad jeg så, og hvad jeg tænker, mine erfaringer siger mig, at det handler om. Så det er ikke på den måde sådan et eksakt videnskab, det vil være, men det er sådan mere sådan en fortolkning, eller man bliver inspireret til at kan se en person for sig. Ja, altså jeg kan se, hvad det handler om. Ja. Og der er måske vigtigt også, at der i midten af den her firkant, der står der forandringsteori, så de her 4 spørgsmål, som er rundt her, det er faktisk vores forandringsteori, som vi prøver at forholde vores observation til, sådan at vi husker hele tiden på, at projektet har et bestemt mål, når vi arbejder hen. Så vi kan se, at det faktisk bidrager til at løse opgaven for projektet. Ja. Men så det du egentlig er gået herop sådan i ro for at lave, det er egentlig din persona, altså lave den her kobling mellem vores observationer som et værktøj, til at gå over og bruge et andet værktøj, som er personas. Ja. Og der kan man sige, der har jeg jo så været inde og ligesom digte videre på ham, hvor jeg ligesom, nu kan jeg begynde at se en person, og jeg snakkede jo ikke med ham. Det er jo sådan min egen tolkning ud for, hvad er han for en type, hvad forestiller jeg med ham. Ja. Noget af det er selvfølgelig, hvad er det, jeg har set, og hvordan prøver jeg så at omsætte det til en person. Ja. Og nu synes jeg jo, at han kan jo meget godt ligne ham. Jeg er så nede i biblioteket. Man kan selvfølgelig, hvis man har været sådan lidt kreativ, have tegnet en eller anden form for jakke på ham, så man kunne have set det. Og hvis det havde været en kvinde, kunne man have givet mere hår. Det er jo op til sådan de kreative øvner. Så har jeg prøvet at give ham et navn, og nu har vi kaldt ham Ole i nogle af de andre videoer, så det holder jeg stædigt fast i. Og så er det jo altid det der med at vurdere en alder. Og nu kunne jeg have lavet et fokus, der for eksempel aviserlæseren, og så kunne jeg over 3 dage have lavet 3 observationer, jeg nu vil prøve at koge ned i den her. Men jeg har jo kun den ene, og derfor vælger jeg også at sige, at jeg synes, han så ud som 65. Ja. Så, og man kan jo også godt have flere, altså man kan enten slå nogen sammen, eller man kan godt lave lidt flere personer, hvis man synes, man har nogen, der sådan er unikke hver for sig. Ja. Eller jeg kunne have haft et ægtepar, hvis det var sådan det var. Ja. Så har jeg jo prøvet ligesom sådan at skrive lidt om, hvad jeg tror for, han er for en person, hvad han interesserer sig for. Han var jo meget sådan interesseret, han tog en folder for kultur, da han læste en avis og var interesseret i det, der sker, og derfor tænkte jeg, at det kunne godt være, han var sådan en skolelærer-type. Og måske også sådan en lokal patriot med fokus på frivillighed. Ja. Så sådan prøver jeg ligesom at gå ned. Så har jeg sådan også givet ham et slogan, som jeg tænker, at det er sådan, hvad er det, han går rundt og siger, der er vigtigt. Og det har jeg skrevet, at jeg vil gerne klare mig selv. Ja. Og det er sådan, at jeg tænker sig, at han kan måske være sådan lidt en svær type at komme ind på, fordi han snakkede heller ikke med nogen, han valgte os fra, kan man sige. Og så er det, man også for eksempel kunne udfordre sig lidt på det her med vores udkantsproblemstillinger. Man kan også godt begynde at stille nogle spørgsmål ud, sådan en eller anden, altså udfordring med, hvad er han for person i sådan en udkantsoptik? Altså, hvilke kompetencer har han, eller hvilke udfordringer har han, som vi eventuelt kunne være med til at løse, måske ved at bringe nogle andre sammen? Jeg har skrevet frivillighed for eksempel. Ja. Og så har jeg også skrevet noget med nysgerrighed, fordi der er også et eller andet med, at han jo ikke, altså han er nysgerrig i at få ting at vide, men han spørger ikke os. Ja. Så der er sådan en dualitet der måske også handler lidt om, hvad er det for nogle løsninger, vi skal lave til ham. Er det så nogen, der lever op til hans slogan om, at man skal kunne klare sig selv? Det er jo noget, man kan se på. Det vi sådan lige kunne sige afslutningsvis, at det er egentlig, det her det handler egentlig om sådan at få de her billeder, sådan at vi kan arbejde videre med det, og kan bringe det med videre til det gruppearbejde, som skal foregå omkring det her. Ja, lige nøjagtigt. Nu har jeg mit sæt udfyldt til at tage med til næste møde, så nu glæder jeg mig bare til, at vi skal se, hvad de andre har fundet observationer. Skal vi prøve at se, hvordan det foregår? Ja.